Vi har om differential ligning og logistisk vækst. Og først vil jeg lige prøve at fortælle lidt om, hvad en differential ligning er, og hvad logistisk vækst dækker over. Og så vil vi lave et bevis for den fuldstændige løsning til den logistiske differential ligning. Og til sidst vil vi snakke lidt omkring, hvad man kan bruge de her lidt abstrakte ligninger til i hverdagen. En differential ligning er en ligning, hvor flere afledere af funktionen indgår. Så har vi prøvet at lave et billede heraf, eller vi har ikke selv lavet det, vi har fundet et billede af den fuldstændig ordentpartikulære løsning til differentialligningen, hvor man kan se, at den fuldstændige løsning af alle de linjeelementer, der indgår i figuren, det kan både være det der, og det der, og det der, altså alle de punkter, der er. Den partikulære løsning er så et bestemt linjeelement eller punkt, f.eks. det her, hvor man så derefter følger linjens flow rundt og finder den partikulære løsning. Det kan også, hvis man vælger det her punkt, så vil den her linje være en partikulær løsning. Ved en differential ligning, så er funktionens væksthastighed, den bliver forbundet med funktionsværdien y og den uafhængige variabel x. Så vil jeg lige prøve at fortælle lidt om logistisk vækst, der bruges til at beskrive noget omkring en udvikling af en population over tid. Det kan fx være en population af bjørne, hvor antallet af individer eller bjørne det øges, og dermed vil væksthastigheden vokse, og formeringshyppigheden vil også vokse. På et eller andet tidspunkt vil den her population af bjørne så nå det maksimum. Det kan fx være, hvis man har samlet en hel masse bjørne ind i et bur, og der lige pludselig ikke er plads til flere bjørne i det her bur. Fra der vil væksthastigheden så aftage. Logistisk vækst er en væksttype, hvor væksthastigheden er proportionel med populationens størrelse og vækstpotentialet. Og Kåre vil nu lige lave et bevis for den fuldstændige løsning til den logistiske differential ligning. Inden Kåre lige opstiller beviset, vil jeg lige skrive noget gældende for den logistiske vækstdifferential ligning, hvor vi har et y-mærke er lige med k gange y, parentes m minus y, hvor vi har et y-mærke, det er væksthastigheden, k er proportionalitetsfaktoren, y er funktionsforskriften og m er maksimum. Som det man kan før, så har vi en logistisk vækst, der er beskrevet ved den her differentialligning. Den fuldstændige løsning til denne differentialligning, den findes ved y er lige med m over 1 c gange b op til n. Og for at vi vil kunne løse den her differentialligning, så først så indsætter vi det i et smart træk, hvor vi substituerer y med c. Og det gør vi på den måde, der hedder, at 1 over y er lige med z, og derfor vil z så kunne omstøde til z i minus første er lige y. Og på grund af, at vi kan snakke om det her z og y kan substituere sådan her, det gør vi, fordi at vi ved, at y den må være større end 0, og vi ved, at y må være mindre end maksimum. Og det ved vi på grund af, at det giver ikke nogen mening at snakke om en population, der er mindre end 0, da der altid må findes flere 0 for at det er en population. Og det er heller ikke mening om at snakke om en population, der er større end et maksimum, der heller har et maksimum. Nu venter vi så selv i vores differentialligning og forsøger at løse det. Vi har sæt mærke. Det er den første. Er lige med. 2 gange n. Sådan. Så differentierer vi på ekstra lighedstegn. Derfor får vi så minus 1 gange z minus 2 gange mærke. Hvor vi har parentesen som er den ydre, og vi har z mærke som er den indre. Så det snakker om den her en sammensat funktion. Og på den første har vi så 2 gange
det. Det. Godt. Nu ønsker vi så at gange sæt i anden på begge sider, for at få ganget alle de her unødvendige opdelt til sæt ud. Så vi får minus sæt i anden, gange med sæt i anden, gange med med første gang sæt i anden, minus 2 gange sæt minus anden, gange sæt i anden. Her gange sæt i anden i fejlledende. Vi mangler også lige m her. Tanker. Ja. Sådan der. Der kan vi sætte ind i anledning, og der kan vi så bruge den regneregel, der hedder, at a opløftet i emne plus a opløftet i ende er lige med a m plus n. Og det samme gør vi herovre. Så derfor går de her to ud med hinanden, og de her to ud med hinanden, og vi har her tilbage, så vi får minus sæt mærke er lige med k gange m gange sæt første, eller bare sæt, minus k. Nu ønsker vi så og i så. Det er bare et gange mellem de to A'er, ikke et plus. Men du gør det rigtigt. Ja, okay. Det er godt. Nu ønsker vi så at gange med minus ind på begge sider for at få det her minus fjernet, så vi får et mærke er lige med minus parentes k gange m plus k. Og så får vi så det her led op på den anden side, så vi får, at k er lige med sæt mærke plus k m gange sæt. Nu kan vi så se, at vi har den her løsning, som er en lineær differentialligning. Og da vi ved, at det er en lineær differentialligning, og den ligner rigtig meget sætning 2, som hedder, at b er lige med y mærke plus a gange y. Og den ligner jo rigtig meget det her, og det gør det, fordi at vi antager, at k er lige med b, z-mærke det er lige med y-mærke, k gange m det er lige med a, og z er lige med y. Og når vi ved, at de her to det må så være hinanden, så kan vi bruge den her fuldstændige løsning, sætning 2's fuldstændige løsning, som hedder, at y er lige med b over a plus c gange e opløftet i minus a x. Godt. Det vælger vi så at indsætte. Og derfor vil vores ligning så komme til at hedde, at z er lige med k, de valgte jo, at k var lige med b, over a, som var k gange m, plus c. Og her kan vi den så C0, og det kommer jeg frem på senere, for at det kommer jeg frem på senere, men her, det nu kalder vi den C0 gange e i minus k. Godt. Her ser vi så, at vi lige kan gange k ud med hinanden, så vi får, at k er med 1 over m plus C0 gange e. Det vi så gerne vil nu, det er, at vi tilbage substituerer det vi gjorde i starten, så vi skriver 1 over y på sættes plads, det er stadig det samme. Plus C0 gange e minus 2. Og så får vi bytte til at slå det ind.
det er så vi helt ned under en brøkstreg, så vi har 1 over m plus til 0 gange e minus 2m x. Så ganger vi m igennem på højresiden. Her ganger vi igen m ind på alle ledene. Og det betyder så, at vi får noget, der hedder at y, som er m ud med hinanden, og vi får det, der hedder m, de her to m'er ud med hinanden, så vi får m over 1 plus m gange til 0 gange e minus 2m x. Det, som vi så ved, det er, at vi ved, at m er en konstant, og vi ved, at til 0 er en konstant. Så dem samler vi så, for at det, som vi snakker om, det samler vi så under til et stort c, for at gøre det nemmere. Så derfor samler vi dem, og vi skal så derfor skrive, at y er lige med m over 1 plus stort c gange e op til minus 2m x. Og det var jo lige netop det, vi gerne ville vise, at den fuldstændige løsning til differentialligningen i mærke er lige med k gange y gange parentes m minus y. Det var så y er lige med m over 1 plus c gange e op til k minus k x. Så vil vi lige prøve at fortælle lidt om, hvad man kan bruge logistisk vækst og differentialligning til i vores hverdag. Og som tidligere nævnt, så kan logistisk vækst bruges til at beskrive noget om udviklingen af en population over tid, som jo er noget, vi bruger meget i vores hverdag. Hvordan en eller anden gruppe af mennesker eller dyr eller genstande udvikler sig. Og differentialligninger, dem bruges blandt andet især inden for naturvidenskaben, hvor at det vil være rigtig essentielt at snakke om blandt andet populationsudvikling, men også at vide, hvordan en population eller en ting vil udvikle sig. Det kan blandt andet være radioaktiv henfald eller forskellige forsøg inden for bioteknologi og biologiske forsøg. Altså simpelthen at vide, finde ud af, hvordan en udvikling eller en ting, det kan udvikle sig over tid. Og der bruger man rigtig meget de her differentialligninger. Både fordi man kan finde ud af vækstpotentialet, og samtidig kan man også finde ud af væksthastigheden.